vi var lidt rystet i starten. Underlag, kraften, lyden, et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det gik galt. Det er i hvert fald blevet meget, meget bedre her i løbet af halvlejen. Vi har fået skubbet spillet frem. Og det er bare det der med, at vi er i boldbesiddelse. Det er så vigtigt. Så kan det godt være, at de er farlige på nogle kontra, men så farlige har de sgu heller ikke været. Vi har rimelig godt styr på dem, og vi burde måske også have ført med en enkelt pind eller to. Det gør vi ikke. Der står 0-0, så det er 30 minutter, hvor vi kører på stadigvæk. De sidder tæt på os, og de sidder tæt på os ind centralt. Og der er det vigtigt, at vi ikke smider nogle dumme bolde væk ind centralt. Det er der, de er blevet farlige, fordi vi har forsøgt at spille op midt på. Der må kanterne altså gøre sig lidt mere brede, sådan at vi sender den vej. Det er også det, vi snakker om, så smider den i frimarkedet. Så har vi begyndt at have et par afslutninger nu. Indtil nu, keeperen. Det er kun fødderne, hun bruger. Det er det, vi snakker om igen. Få lige lidt højde på de afslutninger der, så tror ikke på, at hun tager. Så kom ind, få den spillet fri. Vi har haft gode muligheder, hvor vi har spillet ned. I hvert fald ved Julie Poulsens side. Og så er den kommet ind over. Det var lige det sidste, der mangler, lige for at få den sidste prik ind. Den her kamp, den kan vi sgu sagtens vinde. Det er ingen tvivl om. Men det er, vi må bare ikke dumme os derinde. Nu er der nogen, der går døjer lidt. Vi holder altså lige den opstilling, som vi har nu. Stadigvæk, så må du altså lige sætte, hvis det er helt galt, ikke også? Så skal jeg nok sætte Emma i gang. Er der noget? Jeg ved ikke, om jeg vil have tidsrækket, fordi jeg er blevet fint nok, fordi så får du hende der, den gode, vi har til at lægge ned bag. Hvis du bare får hende til ind til dig, så skyder den ud i hjulet. Og hun er hurtig til at rykke ud i siderne, og hvis hun er det, så er der altså plads ind midt på. Men hvis du får godt på fødderne, så skal du bruge så lige på berøringen. Så er det rundt, og så send dybt til Poulsen eller Sisse. Og Pia, så skal vi bare blive ved. Ja, vi skal blive ved. Jeg tror, det går i spørgsmål. Og så Maria, men stadigvæk, så får hun til skyld for fanden. Skyld. Du i sider, den når hun altså, ikke? Ja, vi skal blive ved. Og Maria, hvis de andre lige afslutter, så kom ind, fordi hun står jo bare der og laver de her. Kom ind og fanden. Vi bliver ved, Pia. Kom, så Pia. 30 minutter her.